at der ikke er nogen, der kan kopiere os på det front længere. Yo, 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 what's up, Team Think, aka Team Bros. Velkommen til deres video, deres kanal. Det er ret mørkt her i Team Event. Klokken den er meget tidligt lige nu, eller jeg har været vågen til tiden. Klokken er 06.11, og jeg har været vågen siden klokken 05.30. Vi skal til boksetræning i dag. Det bliver rigtig godt. Rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg glæder mig helt vildt. Men først så skal jeg træne lidt. Ja, jeg ved det godt, I tænker sikkert, at boksetræning og træning er ikke det samme. Ej, vi skal lige holde os i gang. Anyway, hør. Jeg er løbet tør for min hair and, hvad hedder det der, nails kosttilskud, så nu har jeg nakket Sarahs. Og de er altså ikke lige så gode som dem, jeg plejer at have, så jeg vil jo bare nøjes, de ser sådan her ud. Og de smager ikke lige så godt. Men, det var lige meget. Nu har jeg bare fået købt noget igen. Og det er sådan her i dag. Altid lige rysten, inden I bruger den. Så er det blanding, den lige får blandet sig sammen. Så tager vi et glas her. Op her. Det er altid der med at finde ske. Så. Boom. En lille bitte top. Puff. Pre-workout, og det er bare sådan en del af det her træning, du ved. Når man drikker pre-workout, så er det sådan, man glæder sig, så skal man til at træne. Så man, det er sådan en følelse, jeg har. Jeg glæder mig til at drikke pre-workout, fordi så ved jeg, at det er går helt om. Ali, er du så færdig, man? Der er hvad? Der er minus 4 grader, og det har sneet utrolig meget. Og den siger, at jeg næsten ikke har benzin på. Næste følelse, så skal jeg til at tanke. Det vil sige, jeg har cirka 30 km til at køre på. Ja, det kan jeg godt nok, kan jeg ikke? Det er bare træls. Hvis der er noget, jeg havde, så er der tank. Hvis der er noget, jeg havde endnu mere, så er der tank, når der er pissekoldt. Og det er der i dag, og det skal vi gøre. Det gider jeg ikke. Den der er bare langsom. Det er lige før, jeg kunne tage Sarahs bil. Men den er bare så langsom til at blive varm. Den her, den er i det mindste relativt hurtig. Så. Sådan der, så er vi tilbage igen. Zamzam Boxing Academy. Her, vi er klar til stjernevoksen, ikke? Jo, ikke endnu, men vi skal nok blive klar. Hvis ikke, vi bliver ved med at rykke, det er meget erfarligt. Ja, hør, det skal være snart. Vi gider ikke vente mere. Til at rulle op, så vi ikke får en skade. Jump! Fint, ja, jeg kommer frem, du går tilbage. Så går du tilbage. Jeg går til, du kommer frem her. Kryds. Ja, kryds. 1, 2. Ja, sådan er det, når man ikke holder det ved lige. Så pusten. Men vi giver den gas. Zamzam Boxing Academy. Zamzam Boxing Academy er skadet. Vi stopper aldrig. Vi stopper aldrig. Så vi skal i form, så ved I hvorhen. Okay, her vi fuld sving. Vi kører sandsæk, det er det. Aldrig holde en pause, fordi så kommer I selv min dårlige form ligesom mig. Men med Zamzam, så skal vi nok nå i mål. Er du rigtig bra, mand? Selvfølgelig. Jeg er rigtig sjov. Vi er her for at nå mål. Her, vi skal lige ind og følge Zamzam på TikTok. TikTok, Zamzam Boxing Academy. Det bliver anderledes, det er ikke boxing endnu. Det er... Politiet, hvad siger den? Kør! Hold helt sikkert, ja. Hold det. Ja,
Det er til dig. Kom. Yep. Ingen har sagt, at de skal være med. Kom da! En vej frem kan jeg vinde. Kom da! Kom igen, vis det! Kom! Alle løbner i gang. Yep. Bring den ned op. Squat, løs op. Godt til. Han løs med. Ja, sidde, sidde eller sådan noget. Er du så færdig? Ah, det var en runde. Pas! Prøv at se maskinen derovre. Oh. Og mand, han er 40 år. Prøv at tænke på det. Ikke for sjov. Jeg synes, du skulle tage lidt fin boksen, bevægelsen med bilen. Ja. Vi snakker om, hvordan vi skal være os. Herop. Ja. Vi lægger hen, armene ved med. Vær på ryggen. Så er det bare benene, du lukker på. Hop. Sådan. Siden. Det er små skridt, det er meget. Ja. Det er fundamentet i boksning. Ja, det. Sikke en omgang. Boxing blev kørt igennem med Samsung Boxing Academy, og inden folk begyndte at sige corona mod corona, jeg hader at snakke om det. Men man må gerne ens en personlig træning, privat træning, det må man gerne. Og det, hvis I lader mærke til, så var det heller ikke i hans lokal, som er offentlig på en skole, på grund af, at det må man ikke. Men privat må man gerne. Så Boxing blev kørt igennem, vi er i gang igen, back in business, som man siger. Og så skal jeg lige fortælle jer en ting. Er I klar til at se noget mega blæret? Den her bandit her, prøv lige at læse, hvad står der der? Der står Tyrk og Fudge. Og hvad står der her? Bronuts Tyrk og Fudge med cola-smag. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, prøv at læse her. Ninos Crunch. Og hvad står der her? Ninos Crunch med sur sød og en snært af sat lakrids smag. Prøv lige at tænke, hvor blad er det ikke lige. Vi har simpelthen fået vores egen produktion her. Det vil sige, at der er ikke nogen, der kan kopiere os på det front længere. Fordi at, som jeg sagde til jer, vi vil gøre Bronuts til 90% eksklusiv. Det vil sige, at de ting, du kan få i Bronuts, det kan du hverken få i Netto, det kan du hverken få i Bilka, det kan du hverken få i Hørkrammer, hvad du, der er brug for, hvad nu alt det der, det hedder, fordi at det bliver produceret kun for os. Det vil sige, du kan ikke finde det i andre restauranter, i andre donutforretninger, i andre ja, markeder, fordi at de her ting, de bliver lavet Bronuts. Bronuts egen opskrift, så som sagt 90% eksklusivitet, og grund til, at vi ikke går 100% eksklusiv, det er fordi, at vi kan ikke gøre for Mars, Bueno, Snickers og alle dem der, fordi at det er bare ekstraordinært special, så det bliver vi nødt til at have i vores forretning. Men glaze, donut, fyld, krømmel, topping, alt hvad der hedder det der, det prøver vi at gøre så eksklusivt som muligt, og det her det er et skridt. Nu har vi fået alle vores glazes, alle de der farver der, chokoladetrøffel ovenpå og sådan noget, de er fra Odense Marcipan, i samarbejde med Odense Marcipan. Og det her er i samarbejde med NIC, som er søsterselskab til Odense Marcipan. Og så derfor får vi krymmel produceret derfra, og det bliver produceret i Malmø, mener jeg, hvis det er. Og det vigtige er, når vi laver sådan nogle aftaler med NIC her, så laver vi eksklusiv kontrakt med dem. Det betyder, at de laver en kontrakt, hvor de kun må lave sådan noget her. For os som den eneste donorforretning i Danmark. Så det vil sige, at hvis der kommer en anden donorforretning og siger, hey, vi vil gerne lave det der, så siger de, desværre, vi har en kontrakt med Bronuts Donuts Danmark APS, så derfor kan vi kun lave for dem. Det er ret blæret. Det samme Odense Marcipan. Det er altid de her ting, der er vigtige at lukke de her aftaler, fordi de tager fat i os, de vil gerne lave samarbejde med os. Så siger vi vores krav, og vores krav, det er stort set altid, at det skal være eksklusivt. Det vil sige, at der ikke er andre, der kan komme og lave det, fordi ikke for at lyde selvglad eller noget som helst, lige med hvordan man vender og drejer de her ting. Hver gang vi lægger noget op på sociale medier, så går der ikke så lang tid, så er der andre, der også har fået det. Og det var vi sådan lidt træt af. Ikke træt af, men det var sådan, så skiller vi os ikke ud, fordi at så laver andre folk bare det samme. Men nu, der har vi gjort det her, så det er der ikke nogen, der kan gøre. Og inden folk begynder at sige, jamen donut har jo eksisteret lang tid, så I skal ikke tro, at jeg er det ene eller andet. Nej, det er heller ikke det, jeg siger. Donut har eksisteret, jeg ved ikke, hvor mange årtier nu. Men det, jeg prøver at sige, det er, at vi vil gerne skille os ud, og det her, det er en måde at gøre det på. Og fun fact omkring det her, for den ene variant her, den anden variant her, hver variant skal vi binde os på 1 ton krummel. Og en pose er 1 kilo. Så 1000 poser har vi. Det er sådan noget, man skal gøre, fordi at det er en stor produktion, der skal sættes i gang. Men prøv at høre, det er det hele værd. Det er så klasse.
Så I skal glæde jer til at smage det. Det er på den nye menu nu her. Så hop ned forbi Bronuts og smag det! Vi er en tur forbi Bronuts. Så har vi lige fået, eller ikke lige, men i går fået ind ad døren tre nye varianter. Ikke nye varianter, men ny recept på dem, vi har i forvejen. For eksempel, I ved, de lyserøde og gule, det er de nye varianter. Og så har vi lakrids, og så har vi orange, og vi har en karamel derovre. Men det er ikke den nye recept, som på de her to man får bedre smag og nemmere at arbejde med i konsistensen. Så derfor har vi også fået en ny recept på karamellen, orange og lakridsen her, som vi skal have testet, som I kan se her. Ny forbedret smag i dem alle tre forhåbentlig, og nemmere at arbejde med, det vil sige konsistensen. Så igen, det andet her, det var nyt, så det skulle lige testes. Selvom det smager godt, så kan det altid forbedres. Man kan altid gøre det lidt bedre, og det er det, vi prøver på herover. Så selvom vi har et produkt, der er sindssygt godt, så er vi ikke færdige med at videreudvikle, fordi at kun det bedste er det bedste, og det bedste er for jeres skyld. Og I kan se, det er jo i samarbejde med os marcipan, så nu skal vi lige have smidt dem over i et vandbad, og lige teste dem, hvordan det bliver. Som I kan se her, vi har varianter af orange, lakrids, lemon, hindbær. Hvis vi går herover, så har vi det må være mørktrøffel og karamel her og jordbær her. Så hopper vi herover, der har vi lystrøffel, og så har vi sådan nogle hvide chokoladeknapper, som er lidt anderledes i forhold til de andre, som man kan sige. Så det er lidt satisfying at lige se her, bum. Men det er i hvert fald det, vi går og arbejder på lige nu, så det skal lige testes. Okay, nu skal det testes. Sådan der, så skal vi smide dem op i de forskellige her, ned i vandbadet, så går der lige et kvarter og 20 minutter, måske en halv time, så kan vi teste dem på vores lækre bronuts. Her er det jo 100 gange bedre end de andre. Og så er det så nemt den er at arbejde med. Den dufter ikke så meget lakrids. Og igen, det her er testproduktion, det vil sige, at jeg kan gøre lige hvad jeg vil, og det er ikke noget, vi kommer til at sælge, fordi at det er kun udelukkende kun til at teste af. Igen, venner. Ren kærlighed, er vi enige? Masser af kærlighed fra mig til jer og til os alle sammen derude. Ej, de er så nemme at arbejde med. Altså, den her kan jeg det mindste dufte igennem masken her. Den dufter virkelig meget orange. Så jeg er lidt spændt på, hvordan lakridsen smager. Fordi lakrids er lidt en af mine favoritter. Jeg er spændt på den her, fordi den sidste prøve, vi fik også, var ikke særlig god. Eller karamellen, ja. Så jeg er lidt spændt på, hvordan den her smager. Yes, lige ud på min t-shirt. Jeg piller lige den orange her, ikke? Det gør du bare. Kan du bruge holdet herovre? Ja. Okay. Perfekt! Så nu skal vi bare lige vente lidt, indtil at de bliver helt klar. Efter sådan en god dag indtil videre, så er der ikke noget bedre end selvfølgelig hjemmelavet burgers her. Revet gulerødder, spinat, rød peberfrugt, brichoboller og selvfølgelig noget burger. Meget simpelt, clean og lige til, og det prøver jeg, at det bare sådan en burger skal være. Og til det her, det er en sund burger, der går lige god i macros, som går lige i gamesene. Så venner, husk et eller andet, ikke noget. Jeg glæder mig bare til at spise det. Er I klar? Det her, det er en ordentlig sexy MF burger. Prøv at tjekke her. I skal ikke komme her og sige, at Joker han ikke laver lækker mad. For helvede, mand. Så... Hvorfor har du lavet min burger så kedelig? Okay, hvorfor min burger så kedelig? Det er ligesom nogle gange, når man får den fra McDonald's. Så godt. I alt det her... To sekunder, jeg skal lige tjekke, jeg har suget det ind i min mindfulness. I alt det her på min tallerken, der er 670 kalorier. Man skal ikke sige, at man ikke at sund mad er kedelig. Det her, det smager godt. Det er så godt. Vi har faktisk sådan nogle, hvad hedder det, aftaler herhjemme om, at når der skal laves burger, så laver tyrker aftensmad eller mad. Og når der fx skal laves noget kylling i kokosmælk og sådan noget, så er det mig, der laver det, fordi det er jeg bedst til at lave. Og jeg vil lige sige, at tyrker han er seriøst sygt til god. Jeg skal i hvert fald ikke gøre det, det gør tyrker. Og han kan et eller andet med det der kød. Han gør et eller andet, så det smager sindssygt. Wow, I ser godt til. Det her, det smager godt at tage i. Hytte lytte ost. Og så lige en god gang Pepsi Max med lime. Eller vitaminer.
Jeg når, tykker du når at spise hele din ene burger, end jeg har lavet min. Forstår I? Maskin. Han ligger bare lige og chiller der. Tror du, han vil have sådan en her? Han vil have min gulerod. Ja, det vil han. Acho! Kom her! Acho! Ej, jeg har faktisk ikke givet ham gulerod. Okay, lad os... Jeg sidder og redigerer videoen faktisk. Men jeg er alligevel 15 minutter nu, så jeg tænker bare, at jeg tager et par spørgsmål her. Den daglige rutine, inden vi runder vloggen af. Lad os lige se. Max Spølund skriver, hvornår kommer jeres årsregnskaber ud? Ved du hvad, bror mand? Det gør de faktisk inden længe, og ØKB han har siddet og lavet det, så skal jeg lave en video omkring vores årsregnskab? Hvis jeg skal det, skriv lige ned i kommentarfeltet, rigtig YouTube-agtig. Ja tak. Ja tak, så laver jeg en video omkring vores årsregnskab, som I kan glæde jer til at se, og hvad vores tanker omkring er det. Oliver Henriksen skriver, hej Tjøkker, spørgsmål 1. Hvem har klippet dig? Det her min brormand, altså ikke Ninos, en anden brormand. Spørgsmål 2. Hvor stor en afgift er jeres kørsel med benzin og så videre? Faktisk et rigtig godt spørgsmål. Vi kører utrolig meget. Altså jeg købte min bil sidste år i maj måned, tror jeg. Jeg tror jeg fik den 15. maj eller sådan noget. Og jeg har allerede rundt over 30.000 km. Så på godt og vel, hvad er det, 5. mål på, hvad er det, jeg kan regne nu. 8-9 måneder har jeg kørt 30.000 km. Det er altså ret meget, fordi prøv at tænke sådan her. Jeg kører halvdelen af gangene, Ninos han kører halvdelen af gangene. Så kan jeg selv regne ud, hvor mange kilometer det er, vi kører. Vi kører utrolig meget. Så det er en okay stor, hvad skal man sige, kørselsfradrag, hvis man kan sige det på den måde. Fordi der bliver eddermame kørt nogle kilometer. Så er der Mikkel Bossov skriver, hvis det ikke var for Tommy Hilfiger mærket, så kunne man næsten tro, at jeg voldt udbringer. Det er den der jakke, jeg har. Den er til gengæld mega varm. Så er der lige et svar på det der med, hvor jeg ikke kunne svare på, hvorfor man fik penge fra YouTube. Eller hvor man fik pengene fra. Så skriver Bilov her. Det handler ikke om kommentarer eller likes for at få en højere indtægt på YouTube. Det handler om ads. Om det er en god dag for YouTube, det vil betyde, at 1000 fiktive tal, 1000 per 1000 views vil for eksempel lade sig afkaste med 100 kroner, men på en anden dag vil 1000 views give for eksempel 80 kroner. Så det varierer meget. Så og så fed video, Tjøkker. Du holder mig altid motiveret til at komme i gang med livet, og ikke bare leve i depression. Tusind tak. Det er det, den her kanal den handler om, hvis man kan sige på den måde. Nå, lad os lige se her. Så skriver Jens Jensen igen trofast her. Kunne I ikke begynde med ugens brownout igen? Eventuelt på en ny måde, f.eks. kunne der være nye brownout, som I vil se om skal på månedens menu, eller få nogle kendte til at designe en brownout donut til ugens menu osv. Ugens brownout kommer desværre ikke til at være længere, fordi vi har fået et nyt kassesystem, hvor det er, at vi ser, hvad der er, hvad skal man sige, dækningsbidrag på. Det vil sige, at en brownout er regnet ud fra, okay, vi har det på den, det vil sige 8 gram krømmel, en halv Snickers, 10 gram chokoladeglas og selve dejen og fyld og sådan noget. Så det, systemet det regner ud, så vi hele tiden har styr på vores lærbeholdning. Det vil sige, at så vi ikke bare laver brownouts i øst og vest, så det skal hænge sammen. Så derfor kan vi ikke lave ugens brownouts længere, fordi at det skal til at oprettes i systemet og så videre. Så derfor har vi valgt at holde det til, således at det kun er halvanden måned cirka, vi skifter menu, fordi at ØKB han skal få tastet alt det der ind sammen med Nilla og Claus, hvor de skriver alle de der ting ind, regner ud, hvor mange gram der er brugt til det hver især. Så man ved, hvad kostprisen for eksempel er på brownouts, så vi for eksempel ikke laver en alt for dyr brownout, og så det giver mening, så vi også tjener nogle penge, fordi det koster penge. Det handler ikke om at have en god omsætning kun. Det handler også om at have styr på bagland, det vil sige, hvor meget koster en brownout at lave, hvor meget koster den i arbejdstid, for eksempel der er en, der står og laver den, for det er jo heller ikke gratis. Det skal man også regne med ind i, og selve huslejen og vand, varme, el og så videre, det regner man sammen i en, så kan man tage den derfra i forhold til, hvordan det er, at kostprisen den bliver. Det er sådan nogle ting, ØKB for eksempel sidder og arbejder med. Så derfor har vi fået rimelig godt styr på bagland og nyt system, så det vil sige, at vi kan ikke bare lave ugens brownout mere. Men apropos det der med kendte, så har vi et tiltag, som vi er i tænkeboks med, som vi skal have udviklet på, som kunne være ret nice faktisk, vi har gået og tænkt over meget. Men lad os sige, det var nok spørgsmål for i dag. Jeg har egentlig ikke så meget mere for dagens video, udover at sige, hvis du har set med så langt, så er du en officiel del af familien Team Denki. Prøv at høre her, denkisport.com, ny lancering kommer snart. For eksempel den her oversized luksus tee, virkelig lækker.
virkelig lækker stofmateriale der på her, og så behagelig at have på, og så dejlig også, især fordi at den holder en meget, meget en almindelig t-shirt, fordi det er så god kvalitet, at det er tyk stof der på os. Så husk at like videoen, kom med jeres spørgsmål ned i kommentarfeltet. Jeg vil svare på jeres spørgsmål løbende i de her videoer, for det synes jeg er sjovere end at sidde og svare enkeltvis. Så hvis jeg ikke svarer jer enkeltvis nede i kommentarfeltet, så kan det være, at det kommer med i en af videoerne her. Så bliv endelig ved med det. Tusind tak for det. Vi ses bare indtil næste video.